It's always one of our favourite formats. We're about to start with the boys' team semi-finals. It is, of course, a 4-player round robin, the best of 17 legs. The first team to reach 9 will go through to our final. The first team we bring onto the stage is the quartet from Germany. Welcome Kevin Trobman, Nico Schlund, Jamie van der Velde and Mark Heller. Team Germany. And their opponents are the 4 young men of the Netherlands: Michael Verwerk, Jeffrey Ballast, Job ten Heuvel and Justin van Tuchau. Team Netherlands. Well, ladies and gentlemen, there we have our teams. We are going to send 6 of the lads off stage, leaving up on stage for the first leg of this match. For Germany, Mark Heller, and for the Netherlands, Jeffrey Ballast. Thank you, lads. Så det er altså her, hvor Richard Ashdown han and your referee for the first 8 legs of this semi-final, Denmark's own Carsten Jeppesen. Vi er altså klar til holdkamp semifinalen her, hvor Carsten Jeppesen han får ordet. Og det er altså fordi, at Carsten Jeppesen han nu skal være scorer eller caller til det her opgør. Men en holdkampsturnering, som er noget anderledes for det, vi ellers er vant til at se af turneringer, og hvor spilformatet det er, at man har 4 spillere på et hold, og så skal man altså spille indbyrdes kampe alle mod alle. Men med det i mente, at det første hold, der når til 9 point, de vinder altså kampen. Så i princippet, der kan det være, at det kun er 9 kampe, vi får lov at se. And we are ready to commence the game. En utrolig fed spilform at spille. Ja, nu kan vi jo se det udefra. Jeg synes også selv som tilskuer, at det er en af de mere mærkbare discipliner. Men som spiller, der er det vel også noget af det mere interessante at spille. Ja, det er det. Altså, det er en rigtig intens turnering. I og med, at lige så snart du stiller dig hen til hockeyen, så skal du altså præstere det, du kan. Fordi ellers så er det ikke sikkert, at I vinder kampen. Her hvor Jamie Ballast der kom noget skidt fra start. Og er der simpelthen tale om nerver, eller er det fordi, at han måske... Ja, selvfølgelig, han er bedre, men er han lidt det svage led på det hollandske landshold? Ja, det vil jeg sige. Altså, de har en Job ten Heuvel og så Jeffrey Ballast der ikke er så erfarne. De har ikke den store internationale erfaring endnu. Men det kommer nok. Der er nok bare lige lidt førstegangsnerver. 13. Her hvor vi altså håber på, at det kan blive en rigtig, rigtig spændende kamp, for det kunne være interessant at nå hele vejen frem til det 15. sæt om ikke andet, og se Nico Schlund og Michael Verwerk spille et sæt mod hinanden. For det er altså de to drenge, som vi skal se
i singleturneringens finale. 100. Ja, hvor at Mark Heller altså er kommet rigtig, rigtig godt fra start, og det er svært at se Jamie Ballas komme tilbage herfra. 64. Germany require 98. Ja, som det ser ud nu, så ligger Tyskland til at vinde det første sæt her i den her holdkamp. 89. Germany requires 60. No score. Ja, så Boster han er til 60, ikke? Require Lige frem 150. rutineret spil, og det giver altså en chance for hollænderen Jamie Ballas til at presse de 60 og håbe på, at han kan komme tilbage igen, men generelt så har det været en tendens for ham, at han har haft svært ved at holde fast i de store felter. Hvilket er en klar indikation af nerver. 20. Netherlands require 126. Forty score. Germany requires 40. Ja, der er mildest tale om noget nervøs start fra begge parter. Så skal han se, om han kan komme under den der. No score. Ja, det kan være svært med de pile, der sidder Require 86. så vandret som hans. Og ligesom guide dem ned under, når det er, man... Det kan ligesom blive besværligt at komme ind under den første pil. 61. Det var tæt på, at Jeffrey han fik kæmpet sig tilbage og fik nubbet det første sæt. Jeg fik altså en enkelt dart på bull, men så er spørgsmålet om Mark Heller, han kunne slå til igen, men det bliver altså igen ikke tilfældet. Og jeg tvivler på, at de resterende kampe i den her holdkamp, de bliver på samme middelmådige niveau. For lad os bare være ærlige, det her det er noget værd skræmmende. Og så kan man jo også på hovedet af, at de ikke engang kunne komme så langt ned i fly. Tak for påmindelsen. Så er det ned i en dobbelt 2 altså. Og der var den så endelig. 1-0 til Tyskland, og Mark Heller, der altså tager det første sæt for Tyskland.